Nå, piger, hvorfor er det, vi vander ridehallen? For hestenes skyld, ja. Hvorfor? Ja, støvet. Støvet, det kan gå ind og sætte sig. De har sådan et filter derinde, der sorterer støv og alt muligt fra. Og hvor er det nu, de trækker vejret? Mennesker trækker vejret gennem mund og næse. Mund og næse, men hestene, hvor er de trækker vejret hen? Næsen. Og der går støvet jo også ind. Så har de sådan et filter, der sorterer det fra. Og nogle hestes filter er ikke så godt som andres heste, lidt ligesom mennesker. Det kan være noget, de er født med. Men det filter, det skal jo helst sortere støvet fra, men hvis der kommer rigtig meget støv, som for eksempel i en ridehal, hvor de rider ind og ikke kan komme til at komme væk fra støvet, så kan det gå igennem filteret, og hvor tror I så, det går ned i? Ja, lungerne og af maven måske også, ja, men lungerne er nok det værste, ikke? Og så deres vejrtrækning, den kan blive, at de begynder at hoste. Ikke? Så støv er ikke så godt for heste, det er heller ikke godt for mennesker.